Og så bare lige kom hjem fra træning, og så er det bitter her i ferien. Hvad er det? Var det en god træning, jeg havde så imens det, ikke? Godt at høre, jeg har til også fint tak. Nice, godt at høre, Clive. Godt at høre. Jeg skal have gjort et eller andet min ledning i værk her, fordi den... Jeg fik kørt en trap over. Nice. Hello there. Yo, Nemo, what's up? Hallo. Og efter at dvask efter at sovet. Hey, jeg skal til møde på jobcenteren i morgen, og jeg gider bare fandme fucking ikke. For at sige det mildt sagt. Ugh. Jeg er bange for, at det bliver en rigtig, rigtig weekend-gamer-dag i dag, guys. Det var lang tid, jeg humør til at spille det her spil. Ude at gå i skoven, der er dejligt vejr. Ja, der er faktisk ganske okay vejr. Der er virkelig også flot vejr her i Silkeborg. Helt klar blå himmel. Så der er også pretty decent vejr her. Nick har nu ude at gå en tur sammen med Stefan i øjeblikket. Og så i stedet for at gå ind og starte streamen, så valgte jeg at lægge mig på sofaen, og så faldt jeg i søvn. Og så har jeg lagt der næsten en time, tror jeg. Godt her har vi det spillet fodbold med Kirsten Søn. Nice, Nemo. Også rigtig godt værd til at spille fodbold, hvis det er nogenlunde, som er her. Savner fandme at spille fodbold nogle gange, ikke? Det er meget ærligt indrømme. Det er virkelig en af de ting, jeg savner en gang med. Hvad er fandme at spille fodbold? Eat. Der var det lidt af, hvor jeg var. Oh, nice. Men jeg ved ikke, om det, hvordan det blev sådan, for jeg har ikke været uden for døren en dag. Både til venstre, det? Ja, okay. Nick var lige en tur i Rema på et tidspunkt, siden da han kom hjem og sagde, at det var pissekoldt udenfor. Men det ved jeg ikke, om det er bare fordi, det var koldt, eller fordi det blæste. Det lader ikke til at blæse ret meget, når jeg kigger på træerne og det der de bevæger sig faktisk overhovedet ikke, kan se. Så jeg tror også, der er rimelig vindstille her.
skulle være, at jeg skulle lære at drikke noget kaffe for at være det. Det var det, der fik mig lidt op. Det forstår den ikke i hvert fald. Jeg har drikket kaffe. Ikke særlig godt kaffe. Hvad der ikke gør, at folk ikke kan drikke det? Hold kæft, hvor en bitter. Det er helt sindssygt. Jeg føler mig ikke rigtig overbevist. Kap, kap, kap. Jamen, bortset for det, guys, så blev det gule keycard, red ribbon og, hvad hedder det, Førmans nøgle blev solgt efter streamen i går, så det var lige omkring 11,5 mil. Did I get him, guys? Holy fuck, I ain't having any spin now. Pick my cup too. Du skal bare have noget kaffe, det er mit blandingsord for kaffe og kaffe. Det kan ikke nogen sige. Iskaffe, hvad er det? Det er kaffe, den ikke han drikker. Det er kaffe, den så bittert, så det er helt forfærdeligt. Jeg ved ikke, hvordan jeg drikker det kaffe. Jeg skal fandme ikke have det i hvert fald. Var det ikke en, det var sgu et kill til Swift Run, så vi skulle ned på kun 5 nu. Og tæt på, jeg døde der dog. Jeg sidder nede af en iskold Monster Gold, sådan har jeg brugt den der lige nu, der sidder jeg lige og får en lille, en lille booster. Han er bare booster. Hvis de spiser en hel booster, var ikke større langt selv. Eh, whatever. Det, hvis du ikke har fortalt. Havde du ikke sagt noget, så var ikke engang, der havde vidst, at du havde spist en hel booster. Eller, har du kæft en hel booster ofte på. Og så har du ikke behøvet at skamme dig. Nu er du faktisk lidt nødt til at skamme dig, så du kunne fortælle dig det. Jeg har også gammel at mute den på hovedet, der pops faktisk.
kommer. Jeg er sådan bær på skægen, men nu er det er kraftet mig heller ikke dårligt, det er ikke. Det smager fandme også godt. Det er sådan, det ser efter en god, stor 5-star monster burger, hvor folk har 7 næsten. Okay. Okay. Mr. Fucking Show Off. Det er set, det er det ikke mig. Ej, jeg overvejer også at bande ham lidt. Bare fordi jeg fucking jelly. Yo, Kat, what's up? Skål. Iskold booster. Jeg er så træt, at vi ikke har en kaltsjulene i Sødeborg. Vi skal til Aarhus og finde kaltsjulene. Nærmest et kaltsjulene. Vi har McDonald's og Burger King her. Og Sunset. Sunset er så til en pissegod. Ja, det er lidt langt fra Burger. Det gør det, at man ser meget til byen. Vi handler lidt med en shot, nu sidder vi i lobbyen. Garout pre-subscribed for 11 months. Tusind tak, Garout, for resubbet. How are you doing, Garout? Men hun vil sgu da finde ud af, at det stille penge er, at Risa Bees. Fint sover lige lidt i stolen. Not bad, girl. Tak for lykke, Gunge. Jeg ville pisse ud, at han satte maven på mig. Det var faktisk lidt mirakel, ikke døde der, vil jeg sige. Sukker er, jeg tror, de har 50k eller sådan nogen ting. 40k. De svinger lidt.
tror, der er ret mange, der spiller lige nu, så der ryger det som op skærmen lidt ned, men jeg har måttet købe dem for at lave Moonshine til omkring 50k. Så det svinger lige der omkring. Jamen, det skal de nok komme også, Sassin. De skal nok komme deroppe af os. Jeg er godt på vej. Ej, jeg fucking fryser. Hvad de er. Der er kameraet sgu da også slået fra. Sådan er. Min finger er helt iskold. Min fingerspids er helt iskold. De skal nok komme deroppe af. Jeg tror, at der er nogle wipes, har de været helt oppe i 80-90.000 faktisk, men deroppe omkring. Nu? Der er ikke nogen bil. Felix, han er FK. Og han er. Ikke har noget at gå. Men hvis jeg skrev til ham, at der var, hvad hedder det, Carl Junior, så kan jeg love, at så var han hjemme om 5 minutter. Det ville ikke tage ham mange timer om, eller ret mange minutter om at komme hjem, vil jeg sige. Jeg snakker ikke noget om mig, jeg sagde ikke. Men vi nok, hvis I skrev, at der var... Hvad hedder det? Carl Junior, så skulle han sætte nok hurtigt komme hjem. Hello guys, and... Fire dage der, thank you. I know, right? Det er jo ikke lang tid, ikke her? Husk en våd dragt til, når du skal droppe, eller når du skal... Bare jeg vil gemme den til et... Når jeg har flere uses på den her numsen, så vil jeg helst bruge den første use dernede fra. Jeg prøver at bruge den ene use, jeg har deroppe, fordi så kan jeg altid bruge den på farten på et tidspunkt, når det bliver nødvendigt. Skal jeg ikke tabe ind og bruge den, så har jeg bare den quickbindet.
Så kan jeg gøre det på on the move. Det giver en lille smule mere mobilitet og en sådan lidt en emergency painkiller. Fordi det øjeblik, jeg skal til at stå og trykke tab for at komme ind og klikke use, så det der, det tager noget længere tid, end at bare trykke på 7-tallet. Så er det rart at have den ene use der, eller de uses der til, you know. Hvis jeg nødt til at gøre det, mens jeg skal rotere eller noget andet. Der spawner på en serie. Yo, Magis, what's up? Flikke 400 af. Det lyder forholdsvis ukomfortabelt. Og mødte raiders, man kommer af, de gør lidt naller. Hvilket man passer på. Kender du bedre? Ja, jeg kender godt bedre. Jeg skulle tage op en gang imellem. Og mest som gør, at jeg kan tage RP. Bare med svømmer. Ja, right, okay. Jeg har lært ham en del omkring takker på et tidspunkt. Actually. Sådan er, når jeg siger hej, når jeg kommer til at tage tingene op, så tænker jeg. Jeg har den der fornemmelse, at der er en PMC, der kryber rundt i græsset rundt omkring. Så der er ikke nogen voice lines, der er skudt skaffen i min container, og jeg kan høre en mere i omkring. Kampen, jeg synes, jeg kan høre en anden, der svag rasler rundt, puster rundt i buske eller en græs et eller andet sted. Der er ikke nogen, der sidder og venter på at ambush mig. Kom herfra og få sniper rock af.
meget han ramte mig for dog. Der så man skal løbe ud til højre og løbe langt ud højre, og så kom den bare på skoven fra. Man oppe i skoven har rent faktisk siddet oppe på Sniper Rock, gør ikke? Hvor fuck den anden sidder oppe på Sniper Rock eller oppe på Spine? Men der faktisk vil være, der tror der er et sted oppe på Spine eller Sniper Rock, ikke? Hvor i skoven har han faktisk siddet. Også fordi hans skud rammer nærmest ikke for noget. Alt efter hvad den skyder man på den afstand, så er der massivt med damage og drop-off. Og fordi her rammer han mig ikke. Han rammer mig, hvis jeg kommer herud. Så det siger mig noget med vinklen af spine eller den retning. Nej, der er fucking der, hvor der er han er henne. Så er man over den sten derovre. Det kan have roteret allerede.
uden at komme langt væk fra. Så han var enten herovre i skoven, eller også var han helt oppe på spejen eller sådan noget sted. Опачки. Опачки. Den skal man kan løbe der, uden at blive skudt på, eller uden at der er nogen, der har råb, eller han har råb på noget. Hvordan man skal tro, at personen var helt oppe på spejen, eller sådan noget stil. Eller han der helt oppe i Slimer Rock. Jo. Der kom det vildt skud. Jeg tror, han skød den 5-7 eller sådan noget stil af. Spørgsmål er, hvor han løb hen. Okay. That seems a little sus. Det er sådan, at den kom bag fra mig, og gjorde den ikke at fløje hen over mig. Tæt på det der, det var, guys. God damn. Ugh.
Close? Ja. Fucking close. Close, very fucking close. Velkommen til den store slippekistestue. Det kan godt passe for, at jeg ikke mistede HP, så afstand. Jeg kunne bruge dem 4, så. Så på den afstand, der har den ikke gjort ret meget damage. Så jeg kan kill til Switch 1, men you know, I'll take it. Så er vi nu lige lidt sværere, den her. Og egentlig lidt sværere lige at hive hjem den her. Selvom vi havde max HP, jeg har virkelig lov. Har han ikke taget en med våben, eller hvad det var, han lavede? Dag pusten, så havde jeg ikke vidst, han var der. Så havde jeg vendt ryggen til, at jeg nok forsvundet kort efter, fordi jeg var ved at være der, hvor jeg tænkte, at jeg skal ikke fight den, der sidder i en fucking bush. Så lavede han lige det der, at han tog aim, tror jeg, eller et eller andet med våbenet her, af det side. Så havde jeg sådan nogenlunde pinpoint direction på, hvor det var, han jo der først smed granaten. Jeg smed granaten cirka ned i underhåndskastet granaten ned i hans busk, eller tæt på hans busk i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad han skyder med den her. Det gør fucking natter. Fuck, jeg sikker ikke på. What the fuck? Nerf. Nerf! Listen, Nikita. Nerf. Fed bug. Det var en spændende engagement den her gang. Det var big time monka. Oi,
nu er det mig, der vil ud i Timilos Lexland. Goddamn, big guys. That was close. Wait, what, you fucking hit shuttle him? Okay, then. A hit shuttle him, then? What did hit shuttle? Hip fire be strong, Jen. Hip fire be very strong, yes. Hey Blue. Det går en dag, jeg synes, som en tid. Ja, tak. Fuck, hvor jeg pissefryser. Det er helt vildt. Well, den fight, den fik i hvert fald den fik i hvert fald vækket mig en lille smule op, vil jeg sige. Den fight der. Det vågnede vi den lille smule af, vil jeg sige, guys. Not bad, Blue. Nu skal vi til at snevære, så det er rigtig godt. Ikke den her uge, hvor vi kunne risikere at få et kæmpe stort snevære hen over Danmark. Synes jeg læste et eller andet sted på nyhedsmedierne. Så.
Bitch, som jeg sne. What the fuck, jeg elsker den her. Jeg så lige den her på Twitter. Earth update. The effects of ADHD has been reduced by 45%. It's now 25 easy to decide which way you want to walk around someone. Bread has been nerfed 35% out to his tail on as complicated by amazing deli meats. Blue balls have been re-added. Fucking Earth patch notes, guys. What the fuck, det er kraftedeme sjovt. Okay, det her ikke også, guys. Det er en Twitter, jeg bliver nødt til at følge. The devs are upgrading Earth's main system from Windows Vista to Windows 11. You may experience some lag during our system downtime. Earth update spawned more NPCs. Insomnia and Earth players are 20% more likely to fall asleep within 15 minutes. Still has been buffed by 70%. Now tastes better without milk, but with milk it becomes soggy at a slower rate for a more enjoyable experience. Ha ha! 18% of Earth's NPCs has been despawned for bug fixes. World War 3 is now 20% more lucky. What the fuck? Fuck, den er konge, den her. Okay, den skal jeg fandme følge. Det er fandme 10 ud af 10 humor, der. Why the fuck have we spawned, guys? Ja, jeg ved, hvor vi er nu. 10 ud af 10. Hold kæft, det er sjovt. Se, det er patch notes, jeg godt kan lide. Det er fandme enjoyable patch notes. Jeg venter på income fix, så alle starter med lige mange penge. Ja. Yeah. I know, right? Den er værd at vente på. Du ikke nerf Putins evne til at fuck vores liv lidt. Og Russians has been nerfed by 30%. Ja. Yeah. Haftet med sjov, ja. Det er 10-10 god humor. Bare ikke nødt til at sige, gud, så går det helt galt. Well, you said that, not me. Håber lidt på, at der er nogen, der spawned herude, som kommer den vej her og looter i stedet for. Så jeg måske lige kunne få et easy no armor kill. Det ser ikke ud som, der er nogen, der har lyst til det dog. Speaking of. Så stille et sted at loot, skatter.
også lidt uheldigt. Det er fucking bully, det der, der, guys. Det er fandme bully. Fucking plan worked as intended. Plan working as intended, chat. Ej, han var low level. No. Det var videre din bully. Det var sgu en bully, chat. Det var ikke bare en bully, det var en bully. Poor guy. Det var den, der du ville tage. Super. Fik du smidt armor? Ja, jeg fik smidt armor. Jeg lagde den i backpacken, når jeg spottede ham. Vi mangler kun 4 nu. Ej, jeg har været tidligere, hvis det var en anden, der havde gjort det ved mig. Kan du også se hende? Der skal der faktisk bruge til en bastion. Rigtigt, jeg har fået nogle virkelig shitty dailies i dag. Hvor fik jeg nogle gode dailies, da jeg bare rollede shit på alle dailies? Ud som der er fight med the checkpoint. Ish. Come on, Tiger. Du kan reload min gun bare, fordi jeg roterer med min stash. Så skal vi byttes rundt på en frisk sølvpipbrænder. Ooh, ein delicious sausage. Ein sausage. Ja, nu er jeg sikker. Der ligger sgu en bitcoin her, guys. Vi må løbe der alligevel. Jeg kan godt lige sidde ind oppe på dækket med sin VVO 215 og nu. Det kunne være fedt, hvis de sad ind deroppe også. Her er ikke op. Prøv lige. Der er høj solskin, og her er ikke også. Det er bare hulsort.
skal så meget have taget sig sammen til at fikse Lightning og Shadows i det her spil, fordi det er helt fucking urealistisk. Der hvor solen ikke skinner, fordi træet det blokker, så er der jo, også, der er jo ikke altså nat i skyggen af det træ der, vel? You know, jeg kan stadig godt se, hvad der er der. Skal jeg rework, hvordan Lightning fungerer i det her spil, altså det er set Shadows. Fordi det er ydermame B, den måde det virker på. Specielt på det map her, synes jeg, det er rigtig slemt. Det var højt godt, man tror faktisk, at jeg skulle skyde henover ham, men det er ikke det, jeg ikke bare henover, men det er virkelig meget henover, men tror jeg. Det har han ikke engang reageret på at lægge sig ned. Jeg ser bare igennem det græs, der er sådan, det ikke er der. Wait, what? Den gik igennem hovedet på mig. Mine fingre er så fucking iskolde, det er helt vildt. Jeg må poste noget på Discord. Mine fingre er så iskolde, det er helt vildt. Det er løgn med sin lidt fine. Det er blod hele vejen her, hende er også. Holy fuck, man. Der er blod alle vejene her. Hvad sker der? Wait, what the fuck, guys? So much blood. Jibbers. Jeg har hørt om den der keyboard hand warmer. Nej, tror jeg ikke, Mace. Det siger mig ikke noget. Hallo? Jeg vil sgu løfte. Det kan. Næsten.
Sig mig, har vi en, der prøver at stræbe mig igennem væggen her, eller hvad sker der? Sås, det der, det var en gang. Det skyder jeg fandme på. Jeg er selvfølgelig sund, er jeg nok. Ja, det var fucking sus, det der, eller det er sus. Like, out of the woods, you know. Det er et issue, når jeg kommer op højt her. Igen, sikkert. Jeg har en lille idé om, at han måske var på dickhead et sted. Godt passe med skuddene. Ain't fucking staying around to find out, though. Ses! Koster 250 kroner varmere dine hænder, hvis de er kolde, mens du... eller luner. I don't know. Det må jeg ikke høre om. Så synder indeed. Jeg skal lige høre det først med en shooterborn, eller? Ej, min booster er næsten tom, guys. Det er big time sad. Bitcoin skulle også være gået vildt op i pris. 269 for en bitcoin. God damn, guys. That's pretty damn nice, huh? Yes. Mucho kachingis. Right back, guys. Kommer man ikke hjem, og efter at have været ude og gå en tur, så sætter han bare hans is mega
monster iskolde hænder på min fucking arm, så nu fryser jeg da slet ikke i hvert fald. God fucking dammit. Jeg ved godt, det er koldt udenfor, det kunne jeg se på dig. Bro! Sådan en der. Ja, de ser meget nice ud. Men jeg ikke super meget brug for flere elektroniske apparater hen, fordi der plejer at blive fucking varmt. Det var iskolde fingre. Men ja, nice nok. Tre skærme og en PC inde i et meget, meget lille værelse. Det plejer normalt at være så varmt, at jeg er nødt til at åbne vinduet halvdelen af dagen. Halvdelen af tiden, jeg sidder inde. Hvad er det, når jeg streamer? Og så dørene lukket ind til stuen. Jeg ved ikke lige, hvad det der gik ud på, men jeg følte lidt, at jeg prøvede, at der var nogen, der forsøgte at skyde mig igennem væggen der. Er ikke rigtigt? Det virkede lidt, som om han prøvede at skyde mig igennem væggen ham der. Hvor der dog noget. Da-da-da-da-da. Jeg skal bruge den, om der er et Counter-Strike på vej. Det er lidt spændende. Så er det 13 af, hvor populær CSGO er. Jo, så nej, jeg tror gerne, han vil have sin chat English only. Jeg tænker, det er nemmere at spørge ham, end at spørge mig. Honestly.
prøve at se, om vi kan gøre det samme trick en gang til, chat. Vi prøve at se, om det lykkes en ekstra gang. Hvor er de to? Fucking to gange. Men han er inde i et telt, det tror jeg. Spørgsmål om han bliver set den der fucking telt derinde til at komme derover. Tænker jeg ikke, guys. Hvad er oddsene, tror jeg, for han rent faktisk kom ud for at lave et play? Jeg kan ikke huske, om der er et hul længere henne i teltet her, et vindue herhenne. Jeg tror faktisk, der er et vindue lige her, men det kan jeg ikke se. Det der stykke, det må da det render ikke ind her henfra. Yes. Jeg er rimelig sikker på, at de var to, var det ikke? Var det to gange? Jeg er ret sikker på, at de var to. Hvad er det i hvert fald, hvis jeg skal ryste for den? Var det kun af? Ej, de var to. Jeg er rimelig sikker på, at de var to. Og navnet den anden, han sidder inde i bunden af det her telt nu, og der var ingenting i næste 5 minutter. He's too scared to do something. Det er ordentligt, Jesper. God fornøjelse. Men what the fuck, var der kun en? Var der kun en? Jeg var 100 på, de var to her gange. What the fuck? Well, that was weird. Den derude.
Maybe de var to alligevel, så. Two to go. Jeg ved ikke, om ham der er oven på tiden sammen med ham den anden eller ej. Jeg er ikke også mistet på at skyde noget med det, før den skal op der på. Så kan den ryge derovre. Så der. BB Blue. Der ligger en død der. Hulte, gunnen ligger der stadig. Hvor er han død til? Det ville være større, man er nede i, i sovemiddel, but still. Men det er mere, når vi dræbte sådan en player, gør det. Jeg synes ikke, jeg har hørt nogen SVD'er gå amok. Har vi hørt nogen SVD's, guys? Vi har ikke rigtig hørt nogen SVD's gå amok, vel? Zero up to 100 herfra. Jeg bliver hentet ind til ungernes madpakke næste uge, de vil selv få pizzasnegle med. Åh, pizzasnegle er fandme godt der. Det er kraftedeme godt. Pizzasnegle be like. That is very good.
Det kan være, måske vil nok der af i. Brænde en skulder af i, guys. Og det er A, der har plukket ham. Eller er det en anden player? Jeg er også favorit herhjemme. Ja, det er virkelig godt. Nu boede jeg oppe i Jeanette nogle dage her, søndag, mandag, tirsdag og onsdag. Og der købte jeg pizzasnegen nede i deres Coupe 365. Den ligger lige ved siden af vores Jeanette-bord. Der er ikke lige opgangen ved siden der nærmest. De var faktisk overraskende gode i Coupe, deres pizzasnegen. Virkelig overraskende gode for sådan en bake-up, fordi de plejer gerne at være sådan noget halvtørt noget, der er ikke rigtig nok snask i. Så de bare sådan er rigtig tørre, men lige sådan tre stykker små skinkestykker på, eller sådan, men dem her, de var virkelig gode. Det her, det ved jeg fandme ikke, guys. Jeg har lyst til at løbe ned og loot ham, samtidig med, så er jeg også sådan lidt, måske vi lige skulle vinde den lidt. Fucking really, guys. I'm not snap. The fuck are Osna? For da jeg endelig går hen til ham, så kommer han. What? Are you kidding me, guys? Oh my god, der kaster noget som helst. What are the fucking odds, chat? Timing, he mad? Ja, jeg ville være fucking mad over det der, det vil jeg, det siger jeg bare. Det var da godt nok shitty timing fra hans side af. Fuck den der. Det er unlucky. Time on lucky. Who's the boy? I'm not after him there. Fuck, guys, where are we?
Jeg kan ikke have den der samtidig med noget andet, you know. Fuck den der, tag den der, I guess. Der er en G36 og mere her i vores sted. Det er der en av. Jeg tror faktisk, det var en av. Det er der. Pæn PMC her et eller andet sted, det område her med en AUG. Et eller andet sted, jeg ved ikke om han ligger deroppe eller hvad han gør. Eller han sidder her ved sparring eller hvad han gør. Vali, vali, hui sosa! Spanien, så der var her. Dernede er der en her. Risky det her med min body armor.
Den er her et eller andet sted herunder. Jeg må gerne prøve at hoppe op her. Done. Som en boy, vi hørte lige før, altså det her. Og jeg hader, at man ikke kan rejse, når man ligger og spiser. Det er simpelthen så fucking åndssvagt. Jeg ved ikke, hvor af du der er henne. Man stak af, eller hvad han gjorde. Alright, let's fucking go, guys. Let's go. Swift one fucking done, guys. Ej, det var fucking unlucky timing for ham med AK'en der, det var. Det var dyd og fucking uheldig timing. Men det kunne også sagtens have været mega uheldig timing for meget. Havde jeg været en tand mere utålmodig og været løbet over til ham og for at loote ham, der var der. Selvom jeg var super utålmodig i virkelig lang tid, lå og ventede på, om han blev lootet eller ej. Så kunne jeg ellers være kommet over og lootet ham inden, og så havde jeg været død i stedet for, you know. I gang. Han har været et helt andet sted nu. Jeg tror, han er over ved midcamp eller sådan noget. Fint. Crazy så meget af, men larmer der. Det er helt sindssygt så meget af, larmer.
G fucking G, guys. G fucking G. Let's go. Wait, what? Feet kills? Damn. Damn. Got raid. Nice raid. Hvad level er du, Salation? Har du unlocked AP20, eller? Fordi ellers ville jeg bare bruge Polevas Locks, eller sådan en stil, eller sådan en lignende, whatever. Det er lidt lige meget. Kun 27, desværre. Jeg vil bare bruge Polevas Locks, eller sådan en stil. Det er sådan, like, whatever. Brug dem her, for eksempel, eller en anden stil. Eller... her, tror jeg faktisk også, hvis du kan komme afsted med det. Jeg kan nok bruge noget af det her, eller sådan en stil. Dem her, maybe, even. Så noget, eller har nemlig ikke appetit? Nej, det er selvfølgelig fedt, men tak. Jeg vil bruge noget af det her, honestly. Jeg tænker, noget af det her vil være... Det er det, jeg tror selv, jeg brugte... hvis det er til questen, hvor du skal skyde skafs på woods... er det Punisher questen eller sådan en stil, hvor du skal skyde skæfts på woods med 12 gauge. Jeg mener selv, jeg brugte dem her. Ja. Så brugte jeg dem her. Jeg mener, jeg brugte dem her selv dengang tilbage. You know, det er så lang tid, som jeg ikke kan huske det længere. Men jeg mener, det var dem, jeg brugte. Let's go, guys! Ja, der var sgu da lige et level 50 plus dog tag der. Den kan vi lige lave her til. Så er der kun virkelig lang vej nu. Velbekomme, og velkommen til Salation. Men ja, jeg tror, det er det, jeg vil anbefale. Jeg kan ikke rigtig, altså, you know... og så vil jeg da måske faktisk våge på at stå og sige, for at gøre det nemt for dig selv, så dobbelt gun. Jeg ved godt, det lyder lidt tungt, fordi du nok gør dig selv lidt tung, men dobbelt gun. Lad være med at regne med at kunne have en shotgun main, og så er det det, fordi møder du players, så rip, you know. Så jeg vil nok anbefale, at du tager et våben med, der kan slå PMC'er ihjel, og så have et våben til... hvad hedder det, til PMC'er og så shotgun til skaften. Det er selv det, jeg plejer at gøre, når jeg laver de quests der med, hvor man skal skyde med 12 gauge. Jeg plejer at dobbeltgunne den. Jeg plejer altid at dobbeltgunne de der type tasks. Med også fordi den skal levels op. Ja, lige præcis. Og det er, hvis du spiller med DVL'en, eller generelt, uanset hvad for en det er, det er reload magasinen, leveler også din sniper skills op, så mens du løber, så kan du reload magasinerne på DVL'en for eksempel, eller T5000'erne, eller VPO'en også for den sags skyld. Det tæller også til sniper skills. Men du får flest skills ved rent faktisk at lande body hits. Lad være med at gå efter headshots, hvis det er på skaffs. Hvis du finder en godt placering inden ved skaff house eller ved i området omkring medical camp, så land armor og, hvad hedder det, og leg shots. Sæt helt sit leg shots på skaffsene først, fordi så kan de ikke løbe, fordi så er de påvirket inertia også og brækket ben. Og så går du lande en stak body hits på dem, inden du dræber dem. Fordi så får du faktisk maksimale point. Jeg tror, det er 4-5 body hits, du kan sætte på en skaf. Så har du nærmest fået det maksimale ud af en skaf nærmest. Hitmæssigt og sniper levelmæssigt. Ja, jeg er heller ikke fan af shotguns. Det er nu også derfor, jeg altid plejer at have en dobbelt gun med. Jeg havde generelt spillet med shotgun. Men så burde du få det maksimale, så det, fordi de lavede det om for nogle wipes siden, så det bedre kan betale sig rent faktisk at lande hits, body hits, end det bare kan reload musinen 40 gange, og så er det det. Så ja. Nå, men så kan jeg få lov til at have armor på igen, chat. Nu må jeg godt have armor på igen. Nu behøver jeg ikke rende rundt uden armor. Det er også lidt lækkert. Nu bliver vi done med den task.
Er der mere, vi skal gemme her, gutter? Er der mere, vi skal gemme? Det tror jeg ikke, der er. Der er mere, jeg gider gemme her. Sælges på flee. Vi kunne faktisk have betalt sig sådan på flee. Og tusind tak for follow, det er tusind tak. Det er så rev væk, det er med at komme med gode råd, så jeg nærmest ikke glemmer tak der for det. men ja, det er det, jeg vil lave gøre, hvis jeg var dig. Jeg vil lige gennem den her til, hvis jeg skal bare der til en Jessel. Det var nok lige totalt for meget, eller? Faktisk var det okay profitabel, de her raids her, til trods for, at jeg har lånet rundt uden body armor det meste af tiden, eller har skulle have plads til min body armor i backpacken det meste af tiden. Faktisk har jeg tjent en del slat penge på det her. Det havde jeg ikke lige forventet, vil jeg nok sige. Jeg havde egentlig forventet, at jeg skulle dø en del, fordi jeg ikke rendte rundt uden body armoren på. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gå i gang med nu, guys, dog, til gengæld. Jeg ved til gengæld ikke lige, hvad jeg skal gå i gang med nu. Hvor vil du anbefale at tage hen, når man skal have en MP133 Trophy Shotgun? Okay. Magisk, du er i hvert fald level 2, ikke? Har du fået questen fra Mechanic, der hedder Introduction, hvor du skal på Woods og finde et brev til Jæger? Fordi så vil jeg lave den. Finde brevet på Woods. Ja, level 4, okay. Så når du accepterer Gunsmith part 1, så får du også en quest, der hedder Introduction fra Mechanic af. Det gør du allerede ved level 2. Så skal du til Introduction, skal du ind og finde et brev på Woods og extract med brev. Det skal du så aflevere til Mechanic, og så unlocker du Jæger bagefter. Når du har unlocked Jæger, så kan du bare købe de 133 shotguns, du skal bruge til questen. Fra Jæger afleverer direkte. De skal ikke være fundet i Fountain Raid. De kan bare købes fra Jæger. Det er helt klart det, jeg vil gøre. Hvis jeg var dig. Fordi Jæger er værd for unlocked uanset hvad. Og man ikke har vildt meget at købe fra sig i level 1. Og det har han. Han har alt det her fra i level 1. To sekunder. Skal jeg prøve at vise dig noget her. Wikipedia-siden er en fantastisk sted til at finde de her introduction. Ja. Nej, okay, fair nok. Men der er et map her, der viser det. Altså, og der er et map her et eller andet sted under Map of Tarkov. Så. Der viser det. Det hjælper. Det kan hjælpe lidt, tænker jeg. Kan man køre det som skaf? Nej. De der deciderede quests, hvor du skal finde specifikke quest items som brevet her, for eksempel, eller nogle af de kommende, der er senere hen i spil, de skal laves på din PMC, eller kan kun laves på din PMC. Hvis det er shotgunsene, du skal finde, for eksempel, eller til den anden quest, hvor du skal finde Selevær, så kan du godt lave den på din skaf, fordi din skaf kan godt finde dit items, der spawner i raidet.
Men de her specifikke quest items er kun aktiv på din PMC, når du har questen, og kan kun findes på din PMC. Så ja. Så desværre ikke, nej. Prøver. Ja. Ellers så tror jeg, der sidder en stak på Discord. Der kan være, der er nogen af dem, der måske har lyst til at lige at tage dig en tur med ind på på Woods. Jeg ved i hvert fald et par stykker, dem der sidder på på Discord, ved hvor det er henne. De sidder også en ordentlig stak og spiller, kan jeg se, så... Ikke sikkert, de er også 5, så... Men vi har den regel på Discord, hvor man altid join. Man må altid join ind i Hangout uden at spørge. Det er sådan en åben kanal, hvor man altid må join ind i. Det er kun, hvis man sidder nede i duo-kanalerne og de der længere nede, at man spørger, inden man joiner ind. Så det er den faste regel, der er på Discord. Sidder der folk i Hangout, så joiner man bare ind, hvis det er det, man har lyst til. Om ikke andet, så kan det være, at nogen kan sidde og guide dig, hvis du deler din skærm imens. Det er også en mulighed. Det er de faste Discord-regler. Det er nærmest nogle af de få regler, vi har på Discord. Udover man opfører sig ordentligt. Så. Jeg ved sgu ikke, hvad fanden vi skal lave nu, guys. Vi skal finde de der pliers. Det kunne vi gøre på en hurtig skaf eller noget andet. Så vi skal skaffes med pistol. Jeg skal ikke... Prøv lige tjekke den her daily, guys. Jeg skal ikke strike 5 gange for courtyard på streets. Så ser jeg, jeg får 2 face... 2 røde buffer tubes og 2 fucking grafikkort. De der, de sælger for 400.000 stykket, og de der sælger for 100-150.000 stykket også, og de der, der også 50.000. Altså, det er nok over, det er næsten 1,2 mil her, bare i reward, i alt. På en fucking daily. Det er helt sindssygt. En fucking insane daily. Bortset fra, jeg gider bare ikke rigtig at spille streets. Men vi har også den, at man skulle skæse 25 gange, dog, sådan, med pistol. Ej, en fed skæf, ja. Guys, jeg skal tisse, og jeg skal hente noget drik. Jeg er løbende tør, min booster er tom, så giv mig lige 2 sekunder, så tænker jeg lige over, hvad jeg har lyst til imens. BRB.
Så. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvad fanden jeg vil gøre.